skatter. Jeg sad faktisk lige og tænkte på, om vi ikke skulle lave noget af. Ja, nej, det er faktisk ikke det, jeg vil snakke med dig om. Jeg vil gerne slå op. Nå. Hvorfor det? Jamen, fordi jeg synes, du er nederen, når du har dit profilbillede af herregammelt. Jamen, det er det. Jeg havde lige tænkt på, om vi skulle tage nogle nye billeder til Facebook. Ja, ej, det gider jeg bare ikke. Og du har ikke nogen venner, og du får aldrig nogen likes. Hvad regner du med? Okay. Ja, vi ses. Hej. Hej, Nico. Ja, jeg vil bare lige sige, at jeg har slået op med Rasmus nu. Ja, det er virkelig skønt. Ja, men jeg ved ikke, hvad han har regnet med. Det er simpelthen så dumt. Ja. Ja, ham den nye fra C-klassen har liket. Ja. Okay. Ja, hej. Mor! Ja? Louise har lige slået op med mig. Hun siger, at jeg ikke har nok venner på Facebook, og mit profilbillede er for gammelt. Ja, men det er jo lige meget, hvad der står på Facebook. Og mor kan godt lide dig alligevel. Det er da overhovedet ikke lige meget, mor. Der er jo ikke engang nogen, der har sagt, at de kan lide mig på Facebook. Der er nogen, der har givet mig likes på Facebook, mor. Ej, mor. Det er sgu da herrepinligt, det der. Det må du sgu da ikke gøre. Mine venner kan se det. Louise, kommer du lige ind og spiser? Det er mag om 5 minutter. Ja, slap nu af. Jeg sidder lige og sletter billeder af Rasmus. Louise, når jeg siger det er mag, så er det mag nu. Nu kommer du kraftedeme ind her. Jeg står ikke og venter på dig hele natten, vel? Nej, slap nu af, altså. Du hørte godt, hvad jeg sagde. Ej, og han blev så ked af det. Det var virkelig sjovt. Det var også bare på tide, at du fik ryddet op. Ja. Altså, Prøv at se lige likes her for. helt ærligt. Ja. Vi finder sådan det her.